Jeg forelskede mig på 15 minutter. 15 minutter. 15 minutter med dig på afstand i frikvarteret, øjenkontakt og generte smil. 15 minutter med dig i bussen, nervøse tanker og flagermus i min mave. Mistede du balancen, som jeg har mistet den? Eller var det bevidst, at din arm rørte min? 15 minutter med dig, mens vi går ned ad strøget hånd i hånd. Du vender dig om og ser efter mig, da vi skal hver vores vej, som vi ender med at skulle. 15 minutter med dig, da vi kysser første gang, klynger os til hinandens læber, trækker vejret gennem dig og dykker ned igen. Jeg er på dybt vand nu. 15 minutter med dig, da du møder min mor og får hende til at falde for dig næsten lige så hurtigt, som jeg gjorde. Gør. 15 minutter med dig, da du udelukker mig fra din fremtid. Din Gud hedder jo noget andet. Jeg har ikke en, og du elsker mig ikke. 15 minutter. 15 minutter uden dig, 15 minutter, 15 min tiden er gået i 15 minutter, 15 dage, 15 uger, 15 måneder, 15 år, før vi møder hinanden igen, måske på vej til vores nye jobs i vores nye biler, med vores nye koner på passagersædet og 2 skinnende nye børn bagi. 15 år før vi ser det liv, vi kunne have haft, reflekteret i hinandens øjne, bittersød lettelse blandet op med fortrydelse, to go, to stay. Mens vi nikker genkendende og sunder os et øjeblik. 15 år før vi kan se på vores nye elskere og tænke, det er ikke hende. Måske er det okay at tænke, det er ikke ham. Måske spoler vi tiden tilbage 15 år, 15 måneder, 15 uger, 15 dage, 15 minutter. 15 minutter med dig, da du udelukker mig fra din fremtid. Måske spoler vi tiden tilbage 15 minutter før jeg elsker dig. 15 minutter før vi starter forfra, og jeg forelsker mig på 15 minutter.